Hvad så? Og velkommen til vores. Jeg skal også. Vi har nogle spørgsmål her. Lad os bare begynde. Yep. Hvor gamle er I? Vi er 10. Vi er 10. Yep. Hvad laver I jeres fritid? Altså, vi spiller FIFA. Så spiller jeg tennis. Lidt fodbold. Måske. Laver lidt YouTube og sådan. Ja. Og hvis I var et dyr, hvilke dyr vil I så være? En hvalros. Hvalros. Hvilken hvalros? Ja, en hvalros. Jeg tror, jeg vælger en fladfisk. Den er bare sådan flad og Flader ud. flad. Laver I damer? Ja, det var fandme mange damer. Millioner om dagen er mange, så ja, 100 B. PS eller Xbox? 100 B PS. Ja, jeg vil nok også vælge PS. Vi er ikke på Xbox, vi er på PS, ja. Ja, pizza eller kebab. Det kommer an på, hvilket humør du er på. Altså, hvis du er... Trænger til hygge, så er det pizzaen. Pizza. Og hvis du er swag, så er det bare kebab. 100 B. Okay. Yndlingsfilm. My little pony. Jeg vidste ikke, hvad venskab bare kunne blive my little. Yndlingssang. My little pony. Jeg vidste ikke, hvad venskab bare kunne blive my little pony. Ja. Hvilke dyr er I mest bange for? En sommerfugl. Ja, man ved ikke, om det er en fugl eller noget med vinger. Men den er sgu lidt creepy. Ja. Yndlingsfarve. Helt klart grøn. Grøn. 100 P. Ja. Nå, tak fordi I så med på den her Ask også. Der kommer mange flere Ask også. Ja. Ikke også? Husk at like, comment og abonnere. Ja. Bare skriv, hvad jeg synes. Og vi har fået en Instagram-profil. Og ja, I kan lige tjekke det ud, hvad den hedder. Kommer her. Tak fordi I så med. Vi ses.